ja, de skal bare miste alt. Så hej, Jura. Så skal vi, hej, så skal vi ud og flyve. What the? Nå. Jeg falder, men jeg er godt beskyttet. Åh, I win! Helt ærligt. Kom så med en små nødder, så skal vi ud og køre. Og hej, Jura. Så, nu vil jeg vise jer, hvordan man deler gaver ud, hvis nu bliver forvalgt til julemand. Riser for helvede. Hej unger, så nu skal jeg vise jer. Nu skal vi kaste med svær. Au. Men what? Ja, ja, jeg står i live. Det gjorde ondt, hva? Hva, bitch? Ej, vi tager den igen. Helt ærligt. Ej, prøv lige noget andet. Hva? Hvem står der? Oh, hej, nu skal jeg lære jer, hvordan man ser irriterende lilles. Lad os tage en lille stå under. Det var ikke lige rigtigt sådan, man gjorde. Se, vi går lige væk med det her. What the fuck? Kom nu for. Nå, men vi ses i næste afsnit.